Vi fortsætter politiker-rækken, og øh, min næste gæst, det er en spidskandidat fra Enhedslisten i Forborg Midtfyn Kommune, Kirsten Lundgaard. Velkommen til, Kirsten Lundgaard. Tak for det. Har det været et langt politisk liv, eller er det først i de senere år, du sådan er begyndt at interessere dig for politik? Altså, hvis jeg skal sige det, så er det jo nok først i de senere år. Jeg har været medlem af Enhedslisten i 12 år, og det blev jeg, dengang Helle Thorning var statsminister, fordi hun lavede så mange tiltag, som jeg absolut ikke var enig med hende i. Og øh, så valgte jeg, at nu skulle der ske noget. Jeg må tage aktion på det. Og hvordan har det så været at øh, arbejde med politik de her 12 år? Det har været helt fantastisk. Det var ikke ret længe inden, jeg kom, øh, kom med i sådan en gruppe, øh, hvor vi stillede op til, til kommunalbestyrelsen. Og øh, det første år, altså for otte år siden, der var vi meget, meget tæt på at få to mandater. Øh, og, og, og siden der kom jeg så ind, fik jeg lov at komme ind i byrådet, fordi Morten Schød, som er vores mandat i byrådet, han tog ud at rejse et halvt år. Og, og i det halve år fik jeg lov at komme ind og sidde i byrådet og øh, fik lov at mærke arbejdet. Og øh, den venlighed, man bliver mødt af af sine kollegaer i øh, kommunalbestyrelsen. Så det gav måske endnu mere motivation til at arbejde med politik. Det gav rigtig meget motivation. Jeg synes, den platform, jeg fik, blev et talerør for enhedslistens politik. I den tid, jeg var med, arbejdede vi meget omkring frivillighed, og jeg havde ikke sådan nogle ordførerskaber, men jeg fik dog lov til at holde nogle indlæg og nogle taler, hvor jeg også fik nogle klap på skulderen af min byrådskollegaer. Mm -hmm. Og nu øh, håber du selvfølgelig på at komme ind igen, øh, men det er vel, ligesom det at gå ind i politik, det overhånd, det er vel, at du godt kan lide ligesom at engagere dig omkring det sociale. Det er vel, det er vel ja. en vigtig platform for dig? Det sociale er min stærke, stærke drivkraft. Jeg har været pædagog øh, siden 1970 og arbejdet med børn, og især med udsatte grupper af børn. Så øh, mine forældre sagde altid, at øh, vi skulle huske som børn, at der var ingen, der var stærkere end det svageste led i den kæde, vi omgiver os med. Så derfor skulle vi styrke dem. Vi skulle ikke bare skubbe folk, eller børn, eller vores venner ud i, i periferien, eller helt ud af kæden. Vi skal sørge for, at kæden er stærk hele vejen rundt. Og det er det engagement, jeg, jeg går ind i politik med. Og det er vel noget, du både har med i hjertet, både med dit arbejde som pædagog, som du har været en del år, og så også øh, politisk. Det er, vel, det, det er vel ligesom dit ståsted? Selvfølgelig, det er mit ståsted. Hvis vi prøver at kigge på, hvad I i enhedslisten ligesom har vægtet de, øh, i den her valgperiode, der nu er snart afsluttet de her fire år. Hvad er det så, at I øh, har vægtet? Det, er vel, det handler vel noget om, at I har forsvaret Velfærden kan, øh, kan jeg næsten ud? Det har været det helt klare og øverste formål, det er at bevare og forsvare velfærden. Vi har ikke mange penge i Forborg Midtfyn Kommune. Vi har et lavt skattegrundlag, og vi har ikke de høje lønninger. Men øh, uanset hvor få penge, eller vi ikke har mange penge, så skal borgerne have det godt. Borgerne skal kunne føle sig trygge, og de skal, skal vide, at de bliver behandlet ordentligt i vores kommune. Det har vi været vagthund for. Vi har så også øh, siddet... Øh, i, på arbejdsmarkedsområdet har vi siddet i arbejdsmarkedsudvalget så øh, forholdene til vores jobsøgende har vi også arbejdet for at de bliver mødt ordentligt og anstændigt når de træder ind på jobcentret. Så det vil sige i i vægter mig at dem der er ansatte i administrationer og, og jobcenter at de har det godt så, så de har et godt miljø til at kan hjælpe dem der ja. kommer ind som de skal ja. samarbejde med. Ja. Folk skal, skal mødes af, af, af at være trygge, og de skal ikke mødes af en fornemmelse af, at det er da vist nok kriminelt og søge hjælp. De skal mødes af lydhørighed, og at vi skal nok finde en løsning. Mm -hmm. Og så er I vel også i enhedslisten meget med på øh, den grønne omstilling? Ja. Det er vel også noget, det. I har arbejdet med politisk? Ja, det er det. Altså i de fire år her har det været meget et spørgsmål om at kunne gå fra kulvarme, kulfyrede varmeværker til... Øh, hvad hedder det fjernvarme altså med, med vedvarende energi og lige nu er vedvarende energi jo i Fåborg Midfyn mest øh, mest i ja. byområdet bio altså det er jo biogassen ja. som vi har udbygget i Fåborg Midfyn kommune og selvfølgelig er det mest i byområderne men jeg ved at der er mange mennesker rundt omkring der gerne også vil have have fjernvarme så vi arbejder meget på at fjernvarmen bliver udbygget og der er også noget med, at I arbejder øh, omkring øh, FNs verdensmål, også øh, lokalpolitisk. Ja. Ja. Kan du fortælle lidt ja. om det? Altså, da vi fik de der FN's 17, 17 verdens, 17, FNs 17 verdensmål, så snakkede vi i enhedslisten om, at det drejer sig om at få dem implementeret herude, hvor vi er i vores hverdag. Øh, og, og det har vi hele tiden ved hver byråds, Punkt, altså dagsordens punkt, så har vi ligesom set, hvor kan vi lægge snittet, sådan at vi ser, at, at verdensmålene bliver implementeret i, i arbejdet her i Forborg Midtfyn Kommune. Øh, lige nu arbejder vi meget omkring havet og omkring landbruget, altså overløb. Øh, hvordan har havet det, og hvordan, har, øh, hvordan sker udledningen og udvaskningen fra, øh, fra, fra landbruget, og det er jo øh, punkt 16 i FN's verdensmål. Mm -hmm. Så øh, lige nu er det havet og, og lillebelt, vi kigger meget på. Og I tænker vel også på bæredygtighed og økologi? Ja. Øh. Og jeg tænker også på, når, når du nævner de her ting, det får mig til at sige, øh, der går øh, en meget stor politisk sag for vores en kommune, blandt andet omkring broen omkring øh, fyn og alt, der skal forbinde sig. Altså, øh, hvordan er jeres øh, holdninger til det? Altså, vi er så absolut imod, at broen kommer. Det har vi været i de år her, hvor der har været arbejde med det. Det begyndte vel allerede, da jeg for otte år siden sad i byrådet, at man begyndte at lave sådan nogle forundersøgelser. Og vi stemmer, vi stemmer simpelthen imod. For Bormidtfyn behøver ikke flere pendlere. Det er jo ligesom om, at øh, en bro absolut betyder, at vi får flere pendlere. Folk de skal kunne pendle til arbejde, de skal kunne pendle tilbage, altså de skal både kunne arbejde i Sønderborg, og dem fra Sønderborg skulle jo gerne kunne arbejde i Forborg. Forborg er, har ikke brug for flere pendlere, vi har ikke brug for mere motorvej. Øh, altså vi går ind for gode og, og leve, altså hvad hedder det, stabile færger, gerne elfærger, og gerne hurtige færger. Øh, men øh, vi er imod en bro, og vi er imod, at der lægges mere øh, store motorveje igennem. Jo også igennem smukt, smukt, smukt landskab i Forborg Midtfyn, som vil, uanset hvad vores øh, øh, undersøgelser viser, betyde kæmpe helvede for mange mennesker. Det vil betyde en ødelæggelse af, af naturen. Så vi er mod nogle af de ting, vi har talt om, det er jo noget, som I har arbejdet med, men noget af det vil I jo selvfølgelig også fortsætte i de næste ja. fire år, ja. øh, øh, når enhedslæsen bliver valgt ind igen. Men, men øh, hvad er det sådan også, I vil arbejde med, udover det her, vi har talt om, For eksempel skoleområdet? Ja, vi vil udvikle vores skoler. Øh, vores skoler er jo en vigtig brik i et lokalområde, og vi vil stoppe med at lukke skoler. Vi vil at skolerne skal simpelthen både have fred og skal have lov til at udvikle sig. Vi vil arbejde for, at der kommer flere lærere i skolerne og færre timer. Vi vil øh, øh, vi vil indføre en demokratirygsæk. Det er lidt noget nyt. Vi har har haft en kulturrygsæk. Øh, men øh, vi vil gerne, at vores børn også kommer ud og lærer noget om demokratiet. Øh, vi vil arbejde med, at de unge får det bedre i folkeskolen. Måske kunne der blive en mulighed for øh, at, at møde på forskudt tid, således at de unge de kunne komme i skole, når de var super vågne i stedet for at, at synes, at de skulle op. Øh, så er det så er flekstid? Ja, det er sådan lidt flekstid. Ja. Hvad med IT i undervisningen? Den tordner jo fremad. Og den kan jo både være positiv og negativ. Hvad, hvad har I af altså, tanker der? Vi har de tanker, at IT selvfølgelig er kommet for at blive men i forhold til øh, læringsplatforme, som jo er det vi engang som øh, skolebestyrelse, der sad vi og kiggede lærerbogssystem også, også, og aftalt med lærere og skolebestyrelse, hvad det var for et system vi skulle have. Vi vil gerne have mere fokus på, hvad er det for nogle systemer, altså lærer, lærerbogssystemer på IT, som vores børn bliver præsenteret for. Der er meget meget lidt øh, gennemsigtighed og også meget lidt um, kritik eller af de læringssystemer, der ligger som læringsplatforme mm. gennem IT. Ja. Noget af de tanker, jeg har, det er vel også, når, når man skal ind og kigge på det kommende budget. Hvad, hvad, hvad er sådan jeres hovedholdning til det? Nu har vi jo lige hørt om det her kommende budget i dag, hvor han stavn sagde, var i radioen og siger, at det er et sparebudget og han nævner, at der især vil blive sparet på skolerne. Det er næsten uspiseligt. Nu har jeg læst sparekataloget igen for det sociale område, og noget af det, der også er foreslået sparet på, det er klippekortsordningen til de ældre. Vi vil selvfølgelig gå ind i forhandlingerne omkring det kommende budget med åben sind. Men som det ser ud i dag, så bliver vi nødt til at have sat skattestigningerne i, en, en form for skattestigning i spil, og vi skal i hvert fald kunne begynde at debattere, at det betyder, at vi vil have penge til basal velfærd. Og det her sparkatalog, det er inde og pille ved hele den basale velfærd. Sundhed, det er også noget, man taler meget om i nutidens Danmark. Ja. Hvordan ser det ud med, med det? Og ja, altså vi har jo haft sager omkring vores lægevagt og nogle lægehuse, som jo er private, hvor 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 jamen hvor pengene får sig ud af, af, af området. Vi vil arbejde for at få en offentlig læge lægeordning og en lægevagtsordning. Vi vil arbejde for at få opbygget små offentlige sundhedshuse hvor folk kan blive behandlet af en læge og en sygeplejerske, og måske kunne være indlagt en nat over, inden, inden man går i gang med at komme videre i sit forløb. Når der skal bygges nyt eller renoveres, så, så skal der også være nogen, der sådan holder lidt øje med, med klimaet. Er det bæredygtigt? Selvfølgelig. Vi vil gå ind ved renovering og ved nye et nyanlæg i kommunens... Øh, så vil vi gå ind og forlange, at der ligger en beregning på klimaaftrykket, således at øh, vi minimerer udslippet af CO2. Og øh... også det her med, at øh, du tænker meget, at du er engageret omkring det sociale. Øh, hvad med at arbejde for nogle flere arbejdspladser til de udsatte? Ja, du rammer helt lige i plet. Altså vores store, store satsning, i enhedslisten, både her i Forbund Midtfyn skal være og i på landsplan, det er, at der skal være flere socialøkonomiske virksomheder. Der skal være plads til, at folk, der er lidt uden for arbejdsmarkedet, kan få ro og fred til at være et sted og vide, at de er velkommen i virksomhederne. En socialøkonomisk virksomhed er en virksomhed, der ved siden af deres økonomiske regnskab også skal aflægge et socialt regnskab. Og det tænker jeg er meget, meget vigtigt, fordi der er alt for mange der mennesker der synes der er ikke plads til mig nogen steder mm -hmm. der skal være plads til alle også i vores erhvervsliv. Kulturpolitikken der er nok mange der tænker på de store koncerter rundt omkring i for og Kommune, men kommunen, uh, men uh, i kigger vel også meget på biblioteker uh, som nogle som nogle vigtige ting inden for kulturliv, musikskoler. Ja nu er fællesskabet og, og relationer jo noget der er meget meget vigtigt for mig, så uh, så vi vil udvikle musikskolen og måske også gerne gøre den billigere, så flere børn kan blive en del af musikskolen. Jeg har selv haft rigtig mange børn igennem mine hænder, og jeg ved, hvad det betyder for dem at komme i musikskolen og få lov at lære at bruge et instrument og få lov at mærke den disciplin, der ligger i musikskolen. Det er et fællesskab, som jeg synes alle børn skal have lov til at opleve. Arealmæssigt så er Forborg Midtfyn Kommune en stor kommune. Hvad med transport? Der er jo to. Svendborgbanen øh, har jo stor betydning for Forborg Midtfyn Kommune og vejnet. Vi kan ikke blive ved med at leve med, at Svendborgbanen ikke fungerer. At Svendborgbanen så ofte siger i højtaleren, at vi stopper i Stenstrup, og så må folk ellers stå der på perronen og vente. vi vil, vi vil kræve, at Svendborgbanen kommer til at fungere vejen i for, det er jo, er jo en slem kommune at komme rundt i. Øh, det er svært at komme til Svendborg. Det er svært at komme til Odense. Vi vil kigge på, på vejnettet og begynde at se, kan vi, kan vi rette nogle sving ud? Kan vi lave nogle andre veje? Kan vi, kan vi lægge vejen til Svendborg et andet sted? Mm -hmm. øh, jeg ved godt, at vej det er noget af det dyreste, vi har, men det er jo også en mulighed for, at folk kan komme sammen. Nu er der jo i øjeblikket en socialdemokratisk borgmester øh, i form af Hans Davnsager. Er Enhedslæsen dagvæk er et parti, der vil bakke op omkring øh, en socialdemokratisk borgmester? Ja, selvfølgelig er vi det. Vi bakker fuldt og helt op om en socialdemokratisk borgmester, og vi bakker op om Hans Davnsager. Kirsten Lundgaard, tak fordi du kom i studiet, og I må have et godt valg. Tak skal du have.